Er du taknemmelig? Er du taknemmelig for de ting, du har i dit liv? Prøv lige at se den her smukke udsigt, jeg har lige her i baggrunden. Er det ikke bare noget skønt noget at være taknemmelig over? Det er fantastisk smukt. Og så klar blå himmel i dag. Husk at være taknemmelig over de smukke ting, du ser og har her i livet. Så skønt en udsigt. Så har vi lige en lystbådhavn hernede. Ja, det er så smukt. Vær glad og taknemmelig. Smil. Løft læberne. Løft mundvigene. Det gør en mere glad. Løft mundvigene. Det gør en mere glad. Og så er det bare så smukt at se sådan en udsigt. Husk at nyde det.